og godt nytår alle sammen. Jeg håber, I har haft en fantastisk jul og glæder jer til nytår. Det gør jeg i hvert fald. I dag der vil jeg gerne snakke lidt om, hvor mig og min kæreste skal holde nytår henne, hvad for nogle nytårsforsæt jeg har, og hvad der sker i 2016, både på YouTube og privat. Så jeg synes bare, vi skal komme i gang. I år der skal jeg prøve noget nyt. Jeg skal holde sammen med min kæreste og hans mor og hans moster inde i København, så det bliver rigtig, rigtig hyggeligt. Jeg ved intet om, hvad vi skal spise og hvad vi skal lave og sådan nogle ting, men jeg tror, det bliver rigtig, rigtig hyggeligt. Hvis I kunne tænke jer at se, hvordan vores nytår ser ud, så må du meget gerne skrive ned i kommentarboksen. Og jeg ved ikke lige helt, om jeg får danset tango, eller om jeg får danset, fordi jeg har været så fin og slå min arm, så den er lige nu i en slynge. Den er ikke brækket, heldigvis, men den gør ondt, så jeg ved ikke lige helt, hvor meget jeg får bevæget mig nytårsaften. Og nu når det snart er ved at være nytår, så skal man jo finde noget nytårstøj. Og jeg har ikke helt fundet mit nytårstøj, men jeg har fundet mit nytårsudklædning-agtig. En hårbånd! Jeg synes, den er så cute. Hey. Sådan der. Den skal jeg muligvis have på, hvis ikke den bliver for underlig. Og så har jeg også en fin maske. Men det ved jeg ikke, om det bliver for meget. Det tror jeg. Så jeg tror, jeg tager den her på, og så tager jeg en meget fin kjole med nogle prikker på. Jeg ved ikke lige helt, hvordan og hvorledes det kommer til at se ud, men jeg tager et billede af det og lægger det på Instagram, så I kan se, hvordan mit nytårstøj ser ud. Outfit, som I kalder det. Mit nytårsforsæt, det er, at jeg gerne vil være mere aktiv på de sociale medier. Og ja, det er Facebook, Instagram, Snapchat, blog, YouTube, Twitter. Sådan. Jeg vil rigtig gerne være mere aktiv på min blog og på min Twitter, fordi der har været lidt stille, og jeg har ikke i nogle uger ikke helt vidst, hvad jeg skulle skrive om. Men der er ved at komme nogle idéer, så det er jo super fedt. Jeg vil selvfølgelig skrive mit navn nede i beskrivelsesboksen, mit bloggernavn og min Twitter, så kan jeg altid tjekke den ud, og måske komme med nogle idéer. Mit andet nytårsforsæt, det er, at jeg godt vil være mere sammen med familie og mine venner. Jeg ved i hvert fald, at Julie, min veninde, hun har meget travlt for tiden, fordi hun er i gang med sin uddannelse. Og så har hun en kæreste over i Jylland. Så derfor kan jeg godt forstå, at hun ikke ses så tit med mig. Hvad sker der så i 2016? Der sker mange ting, både med YouTube og med mit private liv. Med YouTube, der kommer der rigtig mange fede videoer. Der kommer flere vlogs, fanvideoer, makeup videoer. Du kan selvfølgelig ikke huske dem alle sammen. Men jeg har et papir, hvor jeg har skrevet dem ned, fordi mange har spurgt mig, om jeg ikke har lyst til at lave de her videoer. Og så kan vi se, om det bliver til noget. Jeg ved, at der kommer ikke til at være kærestetag med mig og min kæreste, fordi at, vi synes, det er noget mystisk noget at lave kærestetag. Men der kommer i hvert fald mange andre spændende videoer, så glæder jeg jer. Der kommer også flere haul, fordi dem har jeg været rigtig, rigtig dårlig til at lave. Men der kommer flere hauls, det lover jeg. Og så kommer der også et tags, når jeg når 500 abonnementer, og det gør jeg lige om snart, håber jeg. Hvad sker der så med privatlivet? Mig og min kæreste, vi skal til rigtig, rigtig mange koncerter. Vi skal til Tivoli og se en masse koncerter, fordi der er der noget med Pop Torsdag, tror jeg det hedder, hvor at koncerter starter klokken 7. Så det bliver spændende at se. Og vi skal se Liga, det håber jeg i hvert fald, hvis de stadig spiller, men dem har vi fulgt rigtig mange gange i år, så dem vil vi rigtig gerne følge. Mere i næste år. Og så ved jeg ikke om 2016, at jeg bliver færdig med min uddannelse der. Men det bliver spændende at se, hvordan det går med min uddannelse. Fordi jeg ved intet endnu lige nu. Jeg er stadig i læreplads og venter på, at jeg skal på skole. Og så snart jeg ved noget om, hvornår jeg skal i skole og sådan ting, så får I selvfølgelig det at vide. Til sommer, der skal min storebror lave et hel maraton, tror jeg det hedder. Han skal både svømme, cykle og løbe. Jeg ved ikke lige, om det er den rækkefølge, men det skal han her i Helsingør. Og det bliver så spændende at se ham, fordi jeg har aldrig set ham lave løb, hvor han er ude at løbe til sådan nogle konkurrencer og sådan ting. Så det bliver spændende at se, om han klarer den. Selvfølgelig gør han det, men det bliver spændende at se, hvor hårdt det egentlig er. Men det var faktisk det for den her gang. Jeg håber, at I glæder jer til nytår, og at I er ved at være i nytårshumørs ting. Og har styr på jeres outfit. Som sagt, så må jeg meget gerne skrive ned i kommentarboksen, hvis I kunne tænke jer at se, hvad vi laver nytårsaften. Men I må have det godt, og vi ses snart igen. Hej hej!